Vi har lige fået sådan en fiks lille kasse her ind ad døren. Det er en bordstilsrobot for Jola, og det er et meget interessant produkt. Den vil kun komme til at koste 999. Lad os se, hvad den dur til. Robotten den er uhyre nem at samle. Den består kun af 4 dele. Det er det, vi kan se her, plus en strømforsyning. Og så er vi klar til at spille. Det er fjernbetjeningen. Den er simpel og nem. Den her knap, der styrer man, hvor hurtigt bolden skal komme. Her der styrer man overskru, og her styrer man underskru. Så har vi prøvet maskinen. Det er den er nem at stille op, og den kører uklageligt, og man kan spille overskru, man kan spille underskru. Det er et godt køb til træning. Den har begrænsninger i forhold til andre robotter. Man kan ikke spille fra side til side, og man kan selvfølgelig ikke placere boldene, hvorhen man vil have dem i øvelser. Men som I kan se, så virker den godt, og til prisen der er det et godt køb.